Skal vi bare filme introen med Feline i baggrunden? Hej og velkommen til dag 5. Vi står her med Niklas, som er i gang med at filme. Ja. Okay, så femte dag. Vi er i gang. Og vi er klar. Og det bliver grineren. Og nu går vi. Hej drenge. Glæder jeg til forestillingen på onsdag? Det gør vi. Det bliver spændende. Hvad er det, I glæder jer til sådan helt præcist? Ja, hvad er det, vi glæder os til? Vi glæder mig til at se... alle skuespillerne. Vi glæder os til at se bandet. Kysset til sidst. Mm, det bliver spændende. Bugge og Maria, de skal rosse næve på scenen. Det er faktisk ret sjovt, fordi... At, har vi det? Nej. Fuck Obama. Nej, Mikkel, må vi ikke lige interviewe dig? Vi står nu her med lærer Mikkel. Og Mikkel, hvad glæder du dig til forestillingen på onsdag? Det bliver fint. Det bliver fint nok. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Det skal nok blive godt. Jeg skulle ind i noget andet, men det er okay. Det er fint. Har du haft en speciel sjov eller god oplevelse, som du gerne lige vil dele? Jamen altså, jeg har... det er jo sådan nogle gævegaller, jeg er sammen med, så der er jo, de fucker op hele tiden. Det er jo ret sjovt at stå og grine lidt af. Hvem er sådan en som Gucci Mads, eller Mads Reinhold Hirsch, altså han sådan en typen, der fucker op tit? Altså, det kræver, man laver noget, før man kan fuck op, jo. Hvad laver han? Jamen, han har sat en masse lys op og trukket ledning rundt i hele hallen og sådan noget. Ja. Det er rigtig godt arbejde. Det har han ikke fucket op. Okay, det var godt. Hvad har det bedste ved den her uge været indtil videre? Det er, at den ikke er slut nu. Det er sjovere end dansk i 10. C. Ja, men det er også nogle dårlige elever, du har der i 10. C. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan forestillingen bliver. Er der nogen specielt god eller en grinerende oplevelse, du lige vil dele med os? Nej, der har ikke rigtig været nogen lige her på stående fod. Glæder I jer til forestillingen? Nej. Glæder jeg til det overstået? Ja. Vi har fået 40 sekunders pause, men jeg tror, det bliver til 40 minutter. Hvorfor er det noget lort? Fordi der ikke er nogen, der kan finde ud af noget i bandet, og jeg er så nødt til at dræbe hinanden lige nu. Så. Altså, Martin har lige tabt det der keyboard. Altså, Martin sad ved det der keyboard, og så lige pludselig begyndte det at sætte stativer falde ned, og så faldt keyboardet ned på gulvet. Ser I frem til forestillingen? Ja, det kommer til at blive mega grineren. Mega fed forestilling. Ja. Jeg tror også, det bliver sygt grineren. Jeg synes, det er fedt, så det er helt klart at gå rundt og lave de videoer, der har været skideskægt, og så har vi bare haft en mega godt sammenhold. Stikker! Ser du frem til forestillingen? Ja, jeg håber, jeg får en god plads, så jeg kan sove. Glæder du dig til forestillingen? Ja, sådan lidt. Jeg kan stå indflydelse. Du glæder dig vel til at se det? Nå, ja. Hvad er det bedste, der er sket i den her uge? Ikke rigtig noget. Det er rigtig kedeligt alt sammen.